Hvad er også stjerne psykopater? Hold, vi skal have ind for et eller andet. Jeg kan jo ikke have et barn her. Jeg er med at slå dem begge to ihjel. Så længe der ikke er tale om underernæring og barnet eller så sundt og rest, så kan man jo ikke tvangsfjerne. Jeg har taget ham. Jeg har taget deres barn. Han er vores nu. Det er perfekt, der blot. Er han død? Har du slået mig ihjel? Det gør mig sådan som mig. Jeg skal bare være en dårlig mor. Men jeg har aldrig gjort noget. Tænk, at han kom. Vi skal nok få det her at fungere. Det skal sikkert gå. Hvis vel. Jeg har intet gjort. Intet. Hvad er søren, der er blevet kidnappet? Jeg tror, jeg vil stå og lyve om det. Hvad fanden er det? Hvor er han? Du har fucking givet mig. Hvor er han? Han er ikke død. Han er ikke død. Hvor er han så henne? Alt er fint. Det kan jeg sgu da se på dig, det ikke er. Kan du ikke bare gå? Min dårlig mand, så dejlig er dig. Hvad er det for en menneske, mand?